Kibasar Vest er den gode handel, vores fælles bro. Man siger, at Danmarks bedste kebab fås hos Bilal i Bazar Vest. Vi synes, kødet er fantastisk godt. Det smager godt, og det er lige som det skal være. 11 år siden. Ja, da vi begyndte at komme her. Og det smager fantastisk. Det gjorde det i hvert fald. Bilal har en elite smiley. Maden laves fra bunden. Det fineste kalvekød marineres i 24 timer inden servering. Vi har samlet hele verden under et tag og glæder os til at se dig.